Formålet med vores forsøg det er at bestemme bølgelængden af laseren ud fra diffraktionsmønstret ud fra et kendt gitter. Synligt lys det har en fart på 300.000 km i sekundet, det vil sige at det går virkelig hurtigt. Og et synligt lys det er ligesom det vi alle sammen kan se med vores egne øjne. Og farven på lyset er afhængig af den bølgelængde, der bestemmer lysets farve. Hvis det har en høj bølgelængde eller en stor værdi af den her bølgelængde, er farven rød, og hvis det har en lav værdi af bølgelængden, er farven violet. Alt det lys, vi ser i vores hverdag, er baseret på bølger. Grunden til, at vi ligesom kan arbejde med det her lys og måle på de her lys, og dermed også de her bølger, bruger vi nogle vigtige begreber. Og en af de vigtige begreber, det er for eksempel bølgelængde. Og bølgelængde, det er afstanden fra bølgetop til bølgetop. Det vil sige herfra og hertil. Vi måler den i meter, og vi bruger symbolet lambda. Derudover arbejder jeg også med bølgens frekvens. Bølgefrekvensen er en betegnelse på, hvor mange gange bølgen svinger op og ned per sekund. Så det vil altså sige hertil og dertil. Og det måler vi i hertz eller antal per sekund. Derudover arbejder vi også med udbredelseshastigheden, som altså er, hvor hurtigt en bølge udbreder sig, f.eks. hvor lang tid der går, før en bølge fremkommer. Så det vil altså sige, når jeg klapper her, til jeg kan høre den der. Jeg har lavet en skitse over forsøgsopstillingen her. Jeg har laseren herude, så har jeg gitteret her, så har jeg væggen herover med vores lyspunkter på. Laseren repræsenterer lambda, det vil sige bølgelængden. Så har vi gitteret, som repræsenterer differentiationsordenen, som betyder, hvor mange af de her spalter, der er per millimeter inde i gitteret. Og så har jeg herover prikkerne på væggen, der har 0. orden her, første orden og anden orden, og hvis vi kigger til den anden side for 0. orden, så er det også første orden, der er der, anden orden, der er der. Hvis vi går ind og kigger lidt tættere hen omkring gitter, så kan vi se, at der er nogle vinkler mellem de forskellige, fra 0. orden til første orden for eksempel, og den vinkel ligger derinde, og den kaldes theta 1, og theta det betyder også afbøjningsvinkel. Hvis vi så kigger fra 0. orden ud til anden orden, så kan vi se, at vinklen bliver lidt større, og det vil så også sige, at der er en større afbøjningsvinkel. Det der sker i vores forsøg, det er, at vi sender en lysbølge ind her via laseren ind på gitteret, som danner de her prikker over på væggen. Det der sker inde i gitteret, som danner prikkerne, det er at have konstruktiv og deduktiv interferens. Konstruktiv interferens, det er det der skaber prikkerne, det er der hvor at lyset forstærkes ved at det enten mødes bølgetop til bølgetop eller bølgebund til bølgebund, som danner de her prikker. Det kan også, det der sker ved der bliver dannet deduktiv interferens, det er, at bølgen enten mødes bølgetop til bølgebund, eller bølgebund til bølgetop. Og så udslår bølgen hinanden, og derfor er der ikke nogen prikker. Det er derfor, vi ikke ser en enkelt prik, men flere prikker. Under udførelsen af forsøget har vi målt længden fra gitter og hen til væggen. Vi måler også længden fra 0-ordensprikken til 1-ordensprikken, 2-ordensprikken osv. Vi aflæser diffraktionsordenen på gitteret, og med de målte og aflæste værdier vil vi beregne bølgelængden af laseren. Jeg vil gerne udregne bølgelængden af laseren ud fra en enkelt differentiationsmåling, og det har jeg gjort ved at bruge formlen lige med differentiationsordenen divideret med et heltal gange sin til theta. Jeg ved, at det er en 100-del eller en 100-del millimeter, og det ved jeg ud fra aflæste gitter, og så ved jeg, at heltallet er 1, da det er differentiationsordenen mellem første orden, eller 0. orden og første orden. Og så har jeg her, at sin til theta er 0,055947, og det har jeg regnet ud via Mathias Beyer, som er også forklaret hernede. Der har jeg theta, som jeg har fundet ved at sige tangent til længden mellem 0. orden og første orden, ved at dividere det med længden for gitteret til væggen. Så har jeg fået tal ud, som jeg så har taget sinus af, som har givet det tal her. Der har jeg sat det ind op i min formel heroppe, så vi kan se bølgelængden lige med 100 mm divideret i 1 gange med 0,055947. Det har jeg så fået ud til at blive 0,005547 mm.
Men jeg vil gerne have det i nanometer, da det er her, at bølgelængden normalt bliver målt i. Så har jeg sagt mit resultat 0,005547 mm gange med 1 million nanometer per millimeter. Det har jeg så fået 559,47 nanometer. Jeg skal bestemme bølgelængden af laseren ud fra lineær regression. Den lineære regression ses heroppe. Det er den, jeg har fået ud af Jens Beyer. Og her nedenunder, der ses den, der er skrevet fysiske formler på. Jeg har indsat min afhængige variabel her på y's plads, og min uafhængige på x's plads inde i formlen. For at udregne lambda, så vil jeg bruge den her formel, men da lambda står inde i formlen, så har jeg en omskrevet til, den kommer til at hedde lambda i lige med a gange d. Jeg ved, at det er 1 ved 100 mm ud fra gitterets, og så har jeg a, som er i lige med 0,053442, og det har jeg heroppe fra min lineære regression. Det indsætter jeg så min formel, så den kommer til at hedde lambda i lige med 0,053442 gange 100 del mm, så det giver så 0,00053442 mm. Men da jeg gerne vil have det i nanometer, så tager jeg mit resultat her og gange med 1 million nanometer per millimeter, og så får jeg det så ud til nanometer, og det giver 534,42 nanometer. Det, der kan være en fejlkilde i vores forsøg, det er, at læseren ikke har stået med en vinkel på 90 grader ind på væggen, således at længden fra 0-ordensspringen til 1-ordensspringen på den ene side er længere end på den anden side af de her forskellige længder. Det, som kan være usikkerhed ved vores forsøg, det er, at vi kan måle usikkerheder, der skal måles fra 0-ordensspringen ud til 1-ordensspringen osv. Vi skulle i det her forsøg bestemme bølgelængden af en grøn laser, og hvis man går ind teoretisk og kigger på bølgelængden for en grøn laser, så skal den ligge et sted mellem 500 og 565 nanometer. Og vores resultater ligger inden for det område. Vores resultater er nemlig 559,47, 504 og 534,42. Så derved kan vi så se, at der er en overensstemmelse mellem vores resultater og den teoretiske del.